Hvor har du ham fra? Han der er rigtig flot. Ja, men... Er du ikke glad for ham? Jo. Hold da. Det er jeg. Ja. Men han... Han fylder noget, ikke? Jamen, nu skal jeg prøve at løfte ham op. Ja, prøv det. Nej, hvor er han flot. Hold da op, hvor er han flot. Ja, og rigtig med bælter det hele. Ja, og pakken. Og... Ja, nu vender jeg ham om. Så vil du se, han har også. Klar til at give børnene en gave? Ja. Ned igennem skorstenen i sit fine.